Jeg hedder Asbjørn, og jeg arbejder i Ilulissat Isfjordskontor. Jeg skal fortælle lidt om Climatic-projektet omkring Climate Change Adaptation Strategy. Baggrunden er, at her i Ilulissat, der er en af hovederhvervene, det er at fiske efter hellefisk inde i Ilulissat Isfjord. Og den traditionelle måde at komme til fiskestederne centralt inde i fjorden om vinteren, det er med hundeslæde over land. Men i senere år, der har klimaet ændret sig her, og det er blevet varmere, der er kommet mere vind, flere og længere perioder med regn og tørvejr. Det betyder, at slædesporet ind til Isfjorden, der i perioder, nogle gange flere uger ad gangen, der har fiskerne ikke kunne køre på slædesporet. Enten fordi det bliver iset, eller fordi der simpelthen ikke er sne nok. Og det har så forhindret mig faktisk at komme på arbejde inde i fjorden i de perioder. Og på den baggrund, der adspurgte de så kommunen for nogle år siden, om der er noget, man kunne gøre, måske i fællesskab, for at forbedre slædesporet ind til Isfjorden. Og en række idéer kom op. Blandt andet at køre med pistemaskinen på slædesporet, og dermed komprimere sneen på sporet, og forhindre, at den så bliver blæst væk i perioder med hård vind. Desuden så blev der foreslået, at man kunne sætte snehegn op på vindsiden af slædesporene, for på den måde at holde sneen i slædesporet, eller akkumulere noget sne i slædesporet. Og til sidst så putte en eller anden form for geotekstil op i de steder på sporet, hvor problemerne var størst, enten med is eller mangel på sne. Så den her klimaforandringsstrategi, den har faktisk været under udvikling et stykke tid, og faktisk også inden at Ilulissat kom med i Climatic-projektet. Vi synes, det er en spændende strategi, fordi den er blevet udviklet i samarbejde mellem fiskere og kommunen. Og den er baseret på et behov, som er blevet identificeret af fiskerne. Det er en plan, der er kommet op nedefra, og ikke bare baseret på nogle akademiske idéer inde på et kontor. Og vi er sikre på, at når den bliver implementeret, og vi får forbedret sporet, så vil det blive til glæde for fiskerne. Og også dem, der kører hundeslæde bare for sjov.